goddag alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en madlavning af foodie. Det er forholdsvis lang tid siden, det var ret lang tid siden. Men det er ikke fordi, der har været sådan specielt noget at lave, åbenbart. Men i dag, der bruger vi mit Canon G7X, som jeg modtog i dag, og derfor har jeg lyst til at lave det med det, fordi det er sådan nemt at gøre, og det er bare sådan en kompakt, der er ikke noget fokus og ikke noget pis, det kører bare helt selv. Så ja, i dag skal vi lave lasagne, det bliver nice, jeg har gjort det et par gange før, så jeg kan ligesom forklare jer, hvordan man gør, og det bliver super, super nice. Det er ikke selvfølgelig helt på bunden, hvor man laver sin egen lasagneplade og sådan noget, det er sådan noget Rama's egen lasagneblanding, og så skal vi selvfølgelig selv stege kødet, eller rune det, og noget løg og sådan noget, nøje og noget, så ja, så skal den jo bare stå i ovnen og passe sig selv, men jeg skal vise jer, hvordan jeg gør det. Det bliver hyggeligt, det bliver nice, let's do this. Så her er ingredienserne. Vi skal have selvfølgelig vores lasagneplader. Vi har noget kød her. Vi har noget 1000 gram. Det er til mange personer det her. Det er 8 til 12% fedt. Og vi har nogle løg, og vi har noget ost til også. Men det første man skal gøre, det er at man skal bruge løgene på en gryde eller sådan noget i den stil. Og så hælder du kødet i og bruner det, og så lige snart det, så skal du putte noget smag noget i med noget milligram og sådan noget. Men jeg tager det step by step, som det nu skal gøres. Så det er super nemt, og det står faktisk også på pakken. Sådan. Lad os komme i gang. Okay, vi starter med at hælde noget fedtstof på. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, men vi gør det. Den er dejligt varm nu. Den her pande her. Og så skal... Ja, det skal der sgu ikke så meget ved. Skal man lige hakke nogle løg? Det jeg har fået min mormor til at gøre. Fordi jeg kan ikke finde ud af det, men det er bare også med at beskøre dem i nogle små terner og sådan noget. Ned med dem. Bum. Vi er hele lortet ned her. Sådan der, vi skruer lige lidt ned, ellers så brænder de rigtig, rigtig hurtigt på. Og nu skal vi simpelthen have kødet i. Vi har vores kød her. I kan ikke se så meget af det, men sådan er det. Der sidder sådan et lille stykke papir, som man også lige nu skal have af. Så man gør det, at man lige vender den på hovedet sådan her. Og så skal man bare ikke sørge for, at hele lortet ryger ud. Så papiret af, op til og ned med dem. Sådan der. Så det gælder det om ligesom at moste sådan her. Som I kan se, jeg gør nu. Vi har alt det her sovs med. Og så lad være med at skrue den op på fuld drøn. Måske op på en 8 eller sådan noget. Lige for at skrue den faktisk lidt op faktisk. Jeg ved ikke, hvor meget I kan høre af mig, men nu kan I se, hvordan det ligesom fungerer. Man skal ligesom hakke i det. Fordi vi hakker kødet. Som om, at selve det her løg her, det skal ind i kødet. Vi viser det først, bliver sådan helt most ud. Som I kan se nu, så er det ved at blive sådan forholdsvis brun. Det skal stadig være lidt brunere, og så skal der... og så er det 400 ml mælk og 350 ml vand. Og jeg skal så dobbelt op, fordi det er 2 portioner. Så det skal jeg gøre, og så skal det bare hældes i, og så skal der sådan noget... Der er sådan noget her, der skal i. Det skal bare vendes i, og så skal det røres sammen. Super nemt. Her har vi de første 400 ml af mælk. Vi skal lige have en gang til. Vi kan lige så godt bare lige røre det rundt med det samme her. Og så skal vi have 350 ml vand i gang 2. Det vil så sige, det er 700 ml. Sådan der. Whoopty. Og så skal vi have det her snask her i. Lige husk at røre lidt rundt, så det ikke brænder på dernede. Det er det så det, der får den der nice noget der. Det er sådan noget farligt snask. Men det er helt bange. Det er sådan noget orange sovs. Ned med det. Ej, det spiller ud over det hele. Sådan der. Og så skal det bare røres rundt. Så simpelthen bare røres rundt. Indtil det ligesom har samlet sig, og så skal det koge. Lige op og koge i halvanden minut, tror jeg det var, eller sådan noget. Og så er det klar til at hældes. Fadet. Husk også at putte salt i. Jeg har lige puttet lidt salt i, og måske også noget peber og nogle andre krydderier. Det må du sådan selv lægge og rode med. Du glemte sgu også lige at putte den anden i. Så, nu er den sgu ved at være færdig. Den skulle ikke op og koge, den skulle bare stå og simre i et par minutter på lav varme. Så jeg har skruet net ned, og så bare huske at røre godt i bunden, og ikke alle mulige andre steder. Kun i bunden simpelthen. Og det begynder sgu at ligne noget lækker sovs. Så ja, og så skal den bare ned i fadet, og så skal jeg nok vise, hvad I så skal med lasagnepladerne og osten og sådan noget.
Det bliver meget nice. Så er vi simpelthen klar. Vi har vores masse herover, som jeg lige skal... Sådan der. Væk med den der. Og så har vi en masse lasagneplader og sådan noget der. Vi har vores masse her, hvis man kan sige det sådan, så nu går den amok. Som vi først lige starter med at hælde i, og så hæld nu forsigtigt. Fordi det ender altså galt det her. Det sprøjter meget, så man skal nærmest bare stille. Åh, her. Det sprøjter meget, jeg ved det godt. Men start med lige at hælde et lille lag på, sådan der. Vi tog meget af den. Og så tager man det, gør man det. Man tager simpelthen de her lasagneplader lige fordeler det ud fra nøgeren. Og så lægger man dem simpelthen bare sådan lidt systematisk-agtigt. Hvad man lige kunne finde på det, altså så de dækker ligesom et lag. Her, whoopsie. Eller vi skal lige ind der. Det gælder ikke sådan også at presse godt ned på. Og så putter vi lige et lille bit smule ost på her, tror jeg. Så vi får sådan nogle lag af ost nærmest. Bare lige sådan, lige ikke så meget. Og så begynder min hund også at varme, det går ikke. Så, næste billede. Det er lidt roligt, nu bliver det lidt lettere, fordi der ligesom er kommet en bund på en eller anden måde. Sådan der, ikke så meget i. Stille op. Vi må sgu da ikke stille den der. Goddammit, den skal derovre. Tag det næste. Lige spred den lidt ud her, så det ligesom bliver fordelt ordentligt. Upti. Det er faktisk første gang, jeg har lavet det her 100% alene faktisk. Ellers så har jeg lige fået lidt hjælp til at hælde i og sådan noget, fordi det er åbenbart meget dårligt til. Lige også den her op til. På med den, lige presse lidt ned, og så får jeg bare sovs ud over det hele her. Så når man har hældt det sidste lag på her, så tager man sgu resten af osten. Jeg tror bare lige, vi gør sådan der og hælder ud. Upti, og så fordeler man det sgu lige. Der er faktisk ikke så meget ost, men jeg skulle faktisk næsten have taget en pose til. Og det er sgu da lidt småvarmt. Men sådan er det, så kan man lige tage sådan en frækker her, og så lige fordele lidt bedre ud. Og så skal den bare lige faktisk ind i ovnen. Oh fuck, vi mangler at opvarme ovnen. Shit, det må vi gøre nu. Så er den faktisk klar til at blive smækket i ovnen. Der er en ting, jeg faktisk har glemt, som jeg ikke lige tænkte over. Det er, at man skal smøre fadet ind. Pisse flot fugle. Man skal smøre fadet ind i smør, så det ikke brænder på. Men lad os bare satse på, at det ikke gør det. Det er sådan lidt svært at gøre det om nu, men den er faktisk klar, og den skal, ja, hvis du har en varmluftsovn, så skal det være 180, eller hvis du bare har en normal ovn, så skal det være 200 grader. Ellers så, ja, så ved jeg ikke, du kan også bare putte den i mikroen, og så sker der nok ikke noget. Og så skal den have cirka en halv time, så det bliver nice. Ja, lad os putte den ind i ovnen. Og ind i ovnen, så kan du lære det. Whoopty, så goodbye med dig, så skal du hygge dig. Jebber. Så er det her sgu færdigt, den lasagne der. Den ser udmærket ud. Jeg tror, at det ser ud, som om den er blevet brændt på. Så det er nice. Jeg vil sige tak til så med. Jeg kommer ikke til at spise den, eller jeg kommer til at spise den. Jeg kommer ikke til at vise det på video, hvor jeg spiser, for jeg havde den, når der er kamera, når man spiser og sådan noget. Så det er sådan, det er. Tak fordi I så med. I skal skrive noget andet, jeg måske kunne lave, som ikke er sådan alt for usundt, fordi jeg er gået på kur. Det har også gjort det, at jeg ikke har lavet så meget af det, fordi at de andre dage, så er det sådan noget, ja, de andre gange har det været sådan noget med chili cheese og sådan noget, alt muligt fedt lort. Der er selvfølgelig også noget af det her, men det er ikke det slemmeste. Så ja, så er der serveret.